jeg har den her drøm, der ikke vil gå væk. Den kommer bare tilbage igen og igen og igen. Undskyld, men er det bare for at fortælle mig om dine problemer, du gerne vil møde? Så skulle jeg specifikt netdate psykoterapeut, der får os bare 875 kroner i timen plus moms. Det er fuldstændig vanvittigt at spørge om. Men jeg var lov til at fortsætte så, uden afbrydelser. Ja, afbryder kørselsbrugere altid så meget. Gabriel og Elias, jeg er ikke jeres biologiske far. Jeres rigtige far hed Evilio Thanatos. Evilio, han er jo lidt af en legende på øen. Han bor stadig op på det der gamle sanatorium der. Kan I hjælpe? Jeg søger Evilio Thanatos. Hvem er du? Hans søn. Jeg er også hans søn. Vi kunne godt bruge lidt hjælp. Far, han er virkelig ikke rask. Der er rigtig mange dyr. Men du skal ikke være bange. Det går ikke rundt på dem. Der er jo god plads. De er jo vant til at lægge af, skal du tænke på. Hvad sagde du noget for meget, hva'? Vi øver os jo bare, indtil vi møder nogle piger, ikke? Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste, det er fyldt for sand. Der er slet ikke nogen af dem, der har den samme mor. De døde alle sammen, dengang de fødte os. De gamle her, de kalder Evelio for dødens pølse. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på øen. Det var en høn. Den havde koklov. De er sindssyge hovedet alle sammen op på det sanatorium. Hvis du rører fars ting en gang til, så rører du direkte i buret. Vi forstår. Han har fået det fuldstændig forkerte ben ud af sengen. Nej, der sker nogle forandringer nu. Vi må begynde at kommunikere med hinanden. Kommunikere med hinanden? Ja. Hvad fanden mener du? Og så skal vi også stoppe med at sove sammen. Nej, hun stopper det. Men nu hvis der ikke er nogen, der gider være sammen med os? Ja, den var god. Det er da et ganske udmærket udvalg. Kom. Nu kommer der ind. Han har sætter. Hvad var det? Det var bare en kanin. Der var et kraftstejl med en stor kanin.